kan også være fint her på Vesten. Og det ligger i skygge. Det er solen væk. Jamen nej, du skal bare flytte dig. Det kommer en skygge af det store træ. Nu skal vi se, om det kan flytte sig. Ja, skal vi se. Skal du ikke have mere sol?